prøv at tage ind den. Så stand nedunder. Prøv at gøre sådan her. Jeg er usynlig. Og de ved det ikke. De ved ikke, jeg er usynlig. Det så sindssygt ud. Velkommen til. I dag skal vi prøve det her sindssygt sjov boksejtmap med utrolig mange forskellige minigames. Undgå væk, der kommer mod en. Skyde balloner, så de andre spillere rører ned. To hold, hvor man skal have pul mod hinanden. Slow motion boksejt og meget mere nu, så husk at se videoen helt til slut. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Der kommer meget snart en ny sæson i Fortnite, så husk at skrive min kode, altså Gold Day i Item Shop, hvis du skal ind og købe den nye Battle Pass. Mange tak til alle, der bruger min kode. Og du kan simpelthen altid finde dit helt sindssygt fede Gold Day merch på golddaybooks.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Okay, nu skal vi altså spille det her minigame map, og som I kan se, der får man altså 5 guld på for 1 kill, og 50 altså, hvis man vinder et spil, så er der altså sindssygt mange forskellige game modes, og jeg har spillet det en lille smule, og altså nogle af dem, de er ret fede. Okay, så nu der skal altså stemme på det første game mode, og så stemmer altså på den her harpun herovre til højre. Det er altså 5 stemmer, og så er der altså, jeg tror hold her, kan se, og så kan altså harpun de andre ned, så det er spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Det var 1 kill, tror jeg. Det er i hvert fald ned, yep, fik jeg killet, og det var 2 kills, og 3. Men den er altså rimelig nem, den der. Var det en tilbage? Var der en anden, der fik? Så burde vi vinde. Ja, det gør vi også. Vi altså 50 guld. Det var altså det første game mode. Eller minigame, kan man sige. Og jeg tror, der var 50 forskellige eller sådan noget. Så sådan, der er sindssygt mange forskellige. Og vi tager den der dodge roll der. Den har jeg prøvet. Den er altså ja, meget sjov. Og altså 7 stemmer. Ja, først der. Så herover til venstre. Det er lige fremme. Der kommer der altså væk, vi skal undgå nu. Og der er sådan, der er 2 pæle der. Nu skal vi hoppe over. Så vi sprinter lidt og hop. Nice. Som man kan se, så er altså, ja, items, der også dropper på banen. Det er altså flint og kapun og ja, alle mulige andre ting, som folk kan bruge til at få en ud over. Woo! Her var en, der den nok ud over. Der er splashes, og der er en, der satte en der booster speed trap. Og det der skal vi kraftstå under. Og sådan der. Super. Men igennem hullet her. Så bliver han på ja, venstre side eller højre. Og lige hoppe over. Hop igen. Indtil videre går det meget godt. Og jeg tror bare, jeg bliver ham bagved, fordi så det bedste at gøre, der var lige ved ikke at nå at se den. Så er der altså ja, mere tid til at reagere i. Og så kan de andre bare få lov til at slå støs. Og hop. Ind til venstre igen. Ind i midten. Hop. Oh, der var jeg så tæt på at falde ned, men den gjorde det heldigvis ikke. Det går altså hurtigere og hurtigere, som jeg måske skal fornemme. Tror jeg er 10 skade, fordi den er bagkommet alt for hurtigt. Og her er sådan en icy trap nu. Nej, det var en booster. What? Det så mærkeligt ud. No! Der kommer den væk. Jeg fik ikke se, hvad jeg skulle, men jeg tror bare, jeg skulle have crouchet, men det nåede jeg ikke. Så tabte jeg altså. Okay, næste game mode har en, der hedder Laser Boss. Den har 6 stemmer nu. 7 stemmer. Jeg tror, det bliver den. Man skal ja, undgå lasers attack. Og den står med en hammer. Den ser ikke så fed ud. Så ja, de her røde fælder, dem skal vi altså undgå. I lidt væk. Nice. Og i sten. Så skal vi hoppe. Det var tæt for at nå det. Men der var mange andre, der døde. Nu kommer de igen. Super. Wow, slap af. Der er 2 sådan nogle kæmpe armer. Det var jeg tæt på. Ikke at nå. Og løb igen. Nice. Løb igen. Det ser altså meget sjovt ud fra den her vinkel af her. Og så er ned på, at der kun er 5 tilbage. Har du da også is på banen? Det gør det så meget sværere. 3 tilbage nu. Kommer der sen igen. Nice. Og der var en, der døde. Så er der ja, 1 tilbage nu. Og det var åbenbart også der vand. Okay, super. Og flere forskellige her. Top down, edit course, FOV slider. Jeg tror, det bliver top down, men de er meget tæt. Så man ser det simpelthen fra toppen af. Okay, det er lidt mærkeligt. Hvad så, når man skal skyde? Skal man bare kigge? Hvad tror man skal? Jeg vil dø nu. Det er ikke så godt. Kan jeg skyde dig? Okay, ramt. Så døde jeg. Okay, jeg tror, den sådan sigter automatisk, men det var ret forvirrende. Okay, hvad skal vi her? Det er ikke helt vandet god på, men jeg tror, vi skal ja, undgå at blive ramt. Okay, nu kan vi skyde. En, der ramte rimelig hårdt der. Jeg tror, jo mere damage man gør, jo mere sådan kan man ja, nok andre bag eller sådan noget. Åh! Så skal jeg væk fra det der. Hvad man skyder på mig? Wow! Altså, bare flyvende nu. Og så en, der sidder her. Wow! Så er der minigun. Det kan altså godt mærkes. Så jo mere skade man tager, jo ja, længere væk flyver man. Vi tager hende der. Så skal der bare lasers. Ej, så skifter vi våben. Hende her. Kommer der op og flyve, kan man sige. Gør også selv. Hver. Altså kun 4 gliders tilbage. Altså ikke så godt. Du kan se, jeg har 1200% næsten. Rej derop. I en flyvetur. Du kan også godt komme væk. Altså fedt bare at skyde dem ud, der glider i luften. Men der skudt mig ud. Altså kun 40 liv. Så får jeg skudt alle sammen. Hvad er det? Det er ikke så godt. Der er kun 2 glider tilbage. Og skyd. Nice. Og skyd igen. Så skal jeg bare være klar til at laser nu. Så burde jeg vinde. Nice. Det lykkedes at vinde, og det var altså ret sjovt, men det var godt
nu så er det starten lige, og jeg finder ud af, hvis jeg altså, jeg pump zone lige, og hvis man rører i storm, så dør man med det samme. Det skal man passe meget på med. Ramt. Man skal headshot, tror jeg. Yep, men så dør man altså ikke. Så hvis ikke man rammer headshot, så har man altså, ja, uendelig liv, kan man sige. Den der, tror jeg, gjorde skade. Nej, det var body shot. Det var altså ikke headshot. Det var headshot. Altså, endnu løb rundt lige herop. Kom for 113. Jeg tror altså, man skal one-shot folk. 144. Yep, det skal man altså. No! Så døde jeg. Det var altså rimelig god ham der. Næste game mode, det bliver cat. Så nu kan du altså kun bruge sådan nogle items, man kan kaste med. Der skal bare kastes. Nice. Nu har vi nogle flere ting. Vi kaster den her derind. Jeg tror, jeg får dynamit. Det vil helst, det kan jeg. Du får... Ej, det var ikke den. Det er Sofien der. Vi kaster nogle forskellige nades. Vi har clusters nu. Ja, der klinger sidder de. Jamen, kan jeg ramme hende der? Jeg tror ikke, jeg kan. Oh, splashes. Nu skal jeg så meget lige få kastet. Jeg vil dræbe mig selv, fordi den er skiftet rundt. Men det her splashes. Og igen. Skal jeg skynde mig at kaste? Splash igen. Jeg tror, det er sindssygt vigtigt at få healet. Fordi det er brutalt kaste her. Vi får kastet sådan nogle her aminer. Og dynamitter. Og lige kaste en. Jeg cluster. Så det går meget godt, når man tænker på, at jeg har kastet alt muligt. Kastet en boombox derover. Og Sofia. Fri. Han får 60. Jeg hører clusters. Jeg får mig til at danse. Jeg var som mig selv, jeg fik til at danse. Og en anden person. Kast den her cluster her. Tror jeg er rigtig god. Yep. Jeg vil så 60 skade. Skal mig at spise. Krig. Krig. Au. Tror jeg er så færdig. Ej. Jeg mister liv nu. Og her er stinkform. Det var så kjole til sidste der. Men det kendte altså meget sjove ja, minigames der. Okay, nu der har vi altså ja, dæk, som I kan se. Så har vi en grappler. Nu kan det om, at man skal ja, få de andre ud over ved at kaste de dæk. Så vil han samle dæk op. Hvis man så ryger ja, ud over, så vil han så skynde sig at ja, grapple igen. Hvis man bare sidder her på midten. Måske også en meget god strat. Jeg fik et kill. Og nu har man også fået de der ice der. Der var tæt på ud over. Men man kan egentlig bare stå sådan der hele tiden. Uden at blive ramt. Det er egentlig en meget smart måde. Jeg skal lige holde med de der ice der, eller impulser. Det er altså rigtig gode. Her er der en. Den fik jeg ikke. Det er ikke så godt der. Jeg skal prøve at komme op igen. Ice. Jeg skal lige gemme måske. Jeg får lov til det. Det kan jeg godt være. Der er ikke nogen, der har opdaget mig. Så der er der en. Hvor er det min? Ice. Grib. Ui. Og grab op. Ej. Jeg fik en, men jeg var godt nok også tæt på at dø selv. Det havde ikke været så godt. Hvad så? Nice! Det vandt. Han fik altså... Jeg kastede sådan en killer-grenade på sig selv, som jeg ramte os begge to. Men der var jeg lidt hurtigere. Jeg har faktisk snart... Jeg har 500 mønter. Så kan jeg bare... Jeg trykker super mode, og så er det altså... Ja, det game mode, det bliver uanset hvad. Slow motion, den lyder altså meget sjov, men... Jo, det er det. Okay, nice. Så nu er det altså... Ja, i slow motion, som I kan se. Så når jeg skal lave et edit, og så skyde... Så går det altså rigtig lang tid. Altså, jeg tror, du skyder på mig nu. Det er altså ikke helt fair. Det tager 100 år på min mini. Men det ser altså virkelig fedt ud sådan, og jeg tog den frem på den her måde her. Det er altså meget nice lavet. Jeg popper så den her. Ja, det kan jeg ikke. Det gjorde rimelig ondt, det der. Nice. Så kunne jeg få lov til at skyde med det samme. Tag væggen i total slow motion. Og poppet en til sildfisk. Tag altså lige pludselig 2-3 sekunder. I stedet for 1 sekund. Og der er 3, der løber rundt et eller andet sted. Så jeg får alt sammen ladt for de. Det tager altså lang tid at lade. Og jeg har sindssygt mange mats, så kunne jeg lige skulle gå ud og ja, bygge lidt. Men så er vi totalt klar til, at der bliver endnu mindre. Lige få taget den her væg. Altså ikke min. Og zup. Nice. Hvor er den der? Ej, den ramte i vejen. Hvad så? Den sad rigtig godt. Et til kælde. Er de fisk derude? Det har de. I har sindssygt mange. Så hvis vi kan prøve at lige tage den her kone der. Så er det der vinde. Så skal vi være klar på bare at trække ud i stormen. Så vi kan ja, heal. Lad os prøve at droppe den der. Så skal vi løbe nu, fordi det er slow motion. Fisk der, fisk der. Og vi har ikke fået alt sammen med. Skynd os at poppe ind, før det er for sent. Det var tæt på ikke noget af det. Så er det altså bare poppe løs, fordi jeg har altså flest fisk. Det er helt sikkert.
Nice. Og vandt vi et til game, så er vi altså 400 mønter nu. Og det er fedt, der er så mange forskellige minigames her. En, der hedder ballonpoppen, lyder meget sjovt, så lad os prøve at tage den. Der skal man altså poppe de andres balloner. Så skynd os at huske dem op, og så har vi en bur og en pil. Så er altså bare med at skyde de andres balloner. Så skal de skynde mig at bruge en, ellers så falder hele vejen ned. Og zip, det var en ballon. Jeg kan altså fedt lave det her. En ballon af den person. Ej, jeg missede. Jeg skal også lige puste en op. Ja, det her game mode her, det kan jeg sindssygt godt lide. Det er meget sjovt. Ej, jeg tror det nu. Jeg har ikke nogen balloner, kan jeg puste op. Så falder jeg helt vejen ned. Så man først begynder at miste ballongerne, så er det altså ikke så godt. Zonen den er sindssygt lille nu. Så er der altså to tilbage, ser du til. Der er død den ene, fordi man er ude i stormen i for lang tid, tror jeg. Det gør altså pænt ondt. Okay. Det gør øverst som altid. Jeg har altså en, der brugte den der supervogt der. Så er det altså flint nok, vi har. Vi har også den her kavkast, vi kan kaste. Ej, det var et kill. Ej, nogen der pikker ikke så meget. Hvad er der værd med det? Det er jo ikke sjovt. Ej, det var et til kill. Super. Det var tredje kæld. Hold lige sidder til de der kones, der, som vi ser. Der er en, der sidder der. En derovre til højre. Ej, det var et til kæld. Skyld mig at lave den der. Det var endnu en. Jeg får sindssygt mange kælds her. Så døder fra siden af. En, der sidder og gemmer sig i en kone. Hvis du vidste, så har jeg faktisk selv min egen crazy baner. Så hvis du går op i søfældet heroppe, så skal du Golden Jay, så kommer min bane altså frem. Så hop ind og prøv dem. Det kunne være mega fedt. Men lad os bare se den der sniper shootout. Der er en kone her. Vi tager den sådan der. Vi kan stå op på den. Jeg missede. Så skal der lades. Det er ret akavet. Hvor jeg ramte en. Jeg ved ikke, hvem det var, men det var en af dem. Om 100. Jeg fik en. Så tager du bare min sniper. Så tager jeg da dine sniper. Tak for dem. Det ser meget godt. Men det er en god øvelse, det her. Det vil sige en quickscopes. Nej, så er der en, der sidder der i en kone. Det er altså kedeligt bare at sidde stille sådan der. Vi er så tæt på at få 500 mønter, så vi bare kan vælge et map, vi har lyst til. Så jeg er meget kosisk ud det der. Og bare en af blivet lovskubbet. Den vinder. Spændende. Det bliver altså hende der på kogen, der vandt. Vi skal bare lige have nogle kælser, så vinde spil, så får vi altså de 500 mønter. Så kunne det være meget sjovt at tage de der game modes der, der har mindst stemmer. Med et af de russene, altså meget sjov. Den har vi ikke prøvet. Og så en, der hedder auto-aim. Den lyder ret vild. Så her, der tror jeg, alle kan få lov til at edit ens ting. Man kan vel også gøre sådan, så man får de andre ud over. Røg ned. Og kan vi prøve at edit hende her ned? Der faldt de ned alle sammen. Vi bare står sådan der, og jeg holder på deres ting. Det kan man altså ikke altid gøre. Og jeg har en god idé. Og sådan der. Så går vi sådan der. Er du ned nu? Det var sindssygt smart at lave det der. Vi spiser en chili. Der er en, der sidder derovre. Men der er også nogen på toppen stadigvæk. Jeg ved ikke helt, hvordan vi kan få dem ned. Jeg er ikke sikkert, at de gider ned. Og vi gør nu perfekt. Grib! Ja. Yep. Den var meget fed at lave den der. Nu skal vi altså ned. Okay, bomb. Det er som jeg selv har gjort det på. Så står jeg bare lige ved dig en gang. Nope. Har du ikke lov til? Alle de står bare og holder på et floor. Yeet! Det var perfekt time det der. Nu har jeg altså det her gulv her i midten. Det er sindssygt godt. Der er en, der bruger stinkbomb op fra, tror jeg. Jeg kan ikke være inde i zonen, og jeg der kommer til at dø. Der er altså en helt op på toppen, der spiller den der rigtig godt. Nice. Jeg fik en. Jeg fik en til. Jeg tror, tre personer tilbage nu. Kom så, lad mig vinde den der. Jeg er misset. Ej. Jeg kan ikke nå at lade. Og nu dør jeg nok. Har vi noget skubbet, tror jeg? Eller hvad? Jeg har ingen idé, men den var eddermame tæt på. Nu har vi altså 500 mønter, så lad os prøve at vælge et map nu. Lad os se. The Rising Lava lyder meget spændende. Så hvis den ikke får nok stemmer, yep, så trykker vi supervote. Så er det altså Rising Lava nu, vi skal ind og spille. Og jeg har ingen idé, hvad det går ud på, men det finder vi ud af. Den skal op til High Ground, står der. Hvordan kommer man så derop? Og det er ved at bygge. Au, det kan jeg godt se nu. Så det er bare hurtigt op her, så de får overtaget noget, så vi kan edit noget forskelligt. Og sin bagfra. Den ser meget godt. Ej, jeg er død. Og usynlig. Den lyder sindssygt sjov. Hvis vi har match igen til at kunne boxe. Og så hvis man tager den her. Så bliver den bare helt usynlig. Hvis man tager den her fjernbetjening frem. Så kan egentlig bare gå ud her. Så bare gå rundt, uden nogen kan se en. Og kan andre altså også gøre. Kan lige hurtigt gøre sådan der. Jeg mister godt nok med den. Så meget sjovt lavet. Så bare være sådan her i kanten. Du synes, der er en, der lige skal jeg ikke gøre så synlig mere. Bare lige plafte med en. Der er virkelig mange fodtrin, som virkelig man ikke kan se andre. Og zup. Bare lige teste nogen. Ja, der kommer altså en der. Ej, det var tæt på, at jeg bare lige er synlig for lang tid. Jeg tror, at de vil gøre noget. De bygger sammengang, og så de får overtaget noget. Jeg ved bare, der er så mange her nu. Jeg kan overhovedet ikke se dem. Det kan være, der er en ind i min boks. Det er ikke godt at vide. Jeg ramte dig, selvom du er usynlig. Og så er der nogen, der tør at kigge. Jeg fik en. En her, der skal til at rykke nu.
så. Ja, jeg vidste, du gjorde det. Jeg vidste, du ville snige dig ind sådan der. Jeg tror, jeg tager en sidste der nedunder. Og gør sådan her. Jeg er usynlig. Og de ved det ikke. De ved ikke, jeg er usynlig. Ja. Det så sindssygt ud. Jeg nu havde gjort mig usynlig, sådan så jeg kunne sidde i midten af zonen. Det fattede de overhovedet ikke. Det var så genialt. Og nu har vi altså, ja, 149 guld. Så jeg prøver at gå hen, og jeg trykker her. Så meget XP vi får. Det fik vi på 4.000 XP, og som sagt, det betyder rigtig meget, hvis I går ind, og jeg tjekker mine maps ud, jeg selv har lavet. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.